Goddag, og tak fordi du kigger på den her video. Mit navn er Kim Barner. Jeg har en side, der hedder Kim Banker På, og jeg kæmper for de svage i samfundet. Jeg læste her til morgen nogle ord, skrevet af en mand, der hedder Jan Børsting Skjølsbæk. Og jeg må simpelthen bare sige, de var så smukke og helt igennem rigtige, så jeg bliver nødt til at dele dem. Derfor den her video. Her kommer Jan Børsting Skjølsbæks ord. Kære Danmark. Jeg er træt af dig. En gang var jeg stolt af at være dansker. Danmark var et frit land. Et demokratisk land. Et foregangsland. Vi kunne så meget og havde så mange muligheder. Fremtiden var lys. På kun 10 år har du ødelagt det. Du har smadret vores velfærd. Vores demokrati. Og vores forspring. Du har taget min frihed og min fremtid. Gjort mig til din slave. Vi er ikke længere sammen. Du er imod mig. Syge ledige mennesker bliver behandlet som dyr og tvunget ud i slavearbejde. Retsløse og rettighedsløse. Du siger, at du ikke længere har råd til at holde os i live. Men det har du. Din konto bugner af penge. Du har så mange penge, at du har råd til at smide mad væk for flere milliarder om året. Du har råd til at forgylde de særligt udvalgte med flere penge, end de kan nå at bruge. Du har råd til milliardinvesteringer i krigsmateriel. Du er så rig, at du ikke længere kan skelne imellem nødvendighed og prioritering. Mange ældre bliver også behandlet som dyr. De får lov at ligge i deres eget lort og råbe hallo ud i mørket. De må spise mad, der ikke er en hund værdig. Generationen, der skabte det samfund, du så arrogant har smidt væk, bliver glemt, gemt og udsultet. Børnene, som skulle være din fremtid, bliver spærret inde i underbemandede institutioner og skoler i op til 10 timer om i døgnet. Nedprioriteret, glemt og overset. Hospitalspatienter bliver smidt ud, inden de er raske, eller helt nægtet adgang til behandling. Læger, sygeplejersker må ligesom lærere og pædagoger løbe maraton for at nå rundt til alle. Omsorg er afskaffet. Flere hundrede tusinde af dine borgere er ramt af depression, angst eller stress. Mismodet og mørket breder sig. Kære Danmark, det er ikke i orden. Det er ikke i orden. Danmark, du magter ikke længere din opgave. Du har mistet fodfæstet. Du har mistet retningssans. Du er døv, blind og stum. Du ser ikke længere dine borgere og medmennesker. Du ser kun dig selv og din almægtige Gud, kapitalen, pengene. Du blev middelmådig. Eller endnu værre, du blev en undermåler, en taber, der er til salg for højstbydende. Jeg foragter dig. Det er på tide at rette op, Danmark. At finde tilbage til det, du engang var. At få skuden på ret køl, så vi ikke sejler ind i orkanen. Hvis passagererne går ned, går du også ned. Du kan ikke sejle uden os. Vi vil ikke finde os i det. Du har taget min magt, og jeg vil have den tilbage. Lav det om nu. Ikke om 5 år, eller om 10 år, eller næste århundrede, når vi er døde borte, og vores oldebørn er gjort til slaver. Nu, Danmark. Tak fordi du kiggede med. God dag til dig.